På et halvt år er jeg gået fra at være ingenting til at være Danmarks førende journalist. Nu prydes alle forsiderne af billeder om mit kærlighedsliv. Jeg er bare dejlig, synes du ikke? Og aftens gæst i DR2 debattørerne er Kasper Lykkegaard. En dansk soldat blev søndag dræbt og 4 andre lettere såret, da deres pansrede mandskabsvogn blev ramt af en eksplosion i Afghanistan. De 5 soldater modtog førstehjælp på stedet og blev siden fløjet med helikopter til felthospitalet i Camp Bastion. Den dræbte soldat overlevede indledningsvis eksplosionen, men blev senere erklæret død efter ankomst til felthospitalet. De pårørende er underrettet. Sånn til livet, sånn. Gitte Borup, vil du tage Søren Ditlev Borup til ægtefælle? Ja. Den man forlorer. Jeg elsker dig, skat. Som du har kjær. Sånn til livet, sånn til livet, så mycket falskhet borde här. Ja, nu håber jeg bare, han kommer hjem igen. Danske soldater mistede i går livet i Afghanistan. Hej, skat. Det er bare så ensomt. Det er ensomt, når vågner op i en seng, hvor der er plads til 2, men der kun er en person. Jeg er bare gået helt ned med fladet. Jeg græder meget. Jeg synes, jeg er blevet 5 år ældre. Skynd dig hjem til mig, skat. Ja, og vi står her på Christiansborg, fordi vi står her uden for mødelokalet ind til statsminister Lars Løkke Rasmussen. Fordi vi har fået nogle fortrolige oplysninger om, at det muligvis ikke går så godt i krigen i Afghanistan. Og nu venter vi bare på, at han kommer ud. Han har taget så god tid nu. Øj, må vi stille dig et spørgsmål, statsminister? Okay. Nu, hvordan synes du selv, det går i Afghanistan? Ja, men vi kan se fremdrift. Altså, jeg er stadig for krigen i Afghanistan. Vi har i dag modtaget fortrolige oplysninger fra en kilde, der siger, at det ikke går så godt i Afghanistan, og vi lige så godt kan trækkes ud. Hvad er din kommentar til det? Jamen altså, jeg ved bare, hvad vi selv har fundet ud af. Det ved jeg, at det går rigtig, rigtig godt. Og det der, det kan jeg sige, har jeg ikke nogen kommentar til, så længe at det er noget, jeg har hørt mere om. Nu er 39 døde. Hvad bliver det næste? Hvornår stopper det her blodbad? Jeg har ingen kommentar til. Vil du have det her på din samvittighed? Er det bare for, at du kan blive gode venner med Obama og Bush, hvad de hedder derovre? Jeg har ingen kommentar til. Du må da kunne sige noget. Er det bare fordi, du vil have gratis svin fra Obama? Jeg har ingen kommentar til. Jeg står her med forsvars- og udenrigsordfører fra SF, Holger K. Nielsen. Holger, hvad har du at sige til nye oplysninger om krigen? Det er fuldstændig absurd. Det er fuldstændig grotesk. De har kørt os totalt i graven. Jeg forventer virkelig, at de tager os gode tøj og går. Jamen, og Holger Nielsen, vil du have gjort anderledes? Altså, Socialdemokratiet og Radikale Venstre har jo også været med til at gøre det her. Jeg er helt sikker på, at med mig som forsvarsminister i en rigtig, rigtig god regering i Venstreblokken, så havde det aldrig fundet sted det her. Jamen Holger, du snakker rigtigt. Hvordan kan du være sikker på, at det ikke forekommer?
I skrev selv under på et forsvarsforlig i 2009, der gav militant støtte. Jamen, det er Venstre og Konservative, der er klokke i det nu, og det synes jeg, det er det, vi skal holde fast ved, og det er jo det, interviewet handler om. Så det har jeg stort set ikke nogen kommentar til. Jamen Holger, har du ikke bare været heldig ikke at være en del af fejlen? Altså Kamal Qureshi udtalte i september til det her update, at de gerne ville være med til at støtte soldaterne, men først skulle komme med i forlig i 2009. Så ved jeg ikke, om det er noget, I har ville, eller om vi nogle gange er gået lidt for langt ind over midten, og i det tilfælde måske har ført falsk politik for at skaffe vælgere fra midten. Det har jeg absolut ingen kommentar til. Worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. Og vi sagde tak til Kasper Løkkegaard. Han er smuttet nu. Han har ellers været en dejlig dreng her til aften. I troede ikke, jeg kunne være talkshow-vært, men jo, der har jeg vist nok lige ombestemt jer. For det er mig, der står på forsiden af alle ugebladene. Det er mig. Og tak til Kasper Løkkegaard, fordi han har været en rigtig dejlig dreng. Og tak til de dejlige danske piger. De er bare så dejlige. Prøv at se.